så kan du klippe der nedenunder. Gør sådan, det var. Yes, det er perfekt. Er det sådan der? Jeps. Er den sød eller stærk? I København er der i de seneste år sprunget en masse haver frem. Grønne oaser og højbede, hvor man dyrker forskellige afgrøder. Både på tagene og i parkerne og i forskellige baggårde. Glad Fagskole er ved at starte en ny uddannelse, hvor man kan uddanne sig til madgartner, hvis man er ung og har et handicap. Og der kan man sammen med en uddannet gartner lære at dyrke alle mulige afgrøder, urter, bær, frugter og grøntsager i for eksempel højbede. Kender du den her urt? Kender du den, Pernille? Jeg skal bare lige det der blåsyre. Fuldstændig rigtigt. Det er timian, ja. Den ser sådan ud her, når den vokser her i haven. Ja. Den er rigtig god frisk i te, og så også bruger I den sikkert meget tørret i køkkenet. Som elev på madgartneruddannelsen er man med i hele dyrkningssæsonen fra forår, hvor man sår, og hen til efteråret, hvor man høster sine afgrøder. Om vinteren foregår uddannelsen i et af Glad Mads køkkener, hvor man forarbejder de ting, man har dyrket, og laver mad af det hele. Beskidt! Det er rigtigt. I løbet af uddannelsen skal vi også besøge forskellige haver og gartnerier, og der vil være længere praktikophold i de haver og gartnerier, hvor man senere kan få arbejde som madgartner. Vi skal også samle æbler. Vi skal presse æblerne, så vi kan lave noget sat i den og varme den og koge den og varme den. Det er utrolig sjovt og livsbekræftende at arbejde med haver og planter. Det er fantastisk det der med at putte frøene i jorden om foråret, og så se dem vokse hele sæsonen og passe dem, hvorefter man høster dem om efteråret. Friske æbler, der falder ned af jorden, i træet. Og så bliver det modne. Man skal ikke træde på den derfor. Det er godt for alle mennesker at opleve den proces, der er i løbet af en vækstsæson, og være udenfor og se ting vokse, og senere få det med ind i køkkenet, hvor man kan forarbejde det og lave små lækre delikatesser og retter med de ting, man selv har sået og passet og høstet. Og det er godt at arbejde. Hvis I vil vide mere om uddannelsen til madgartner, så kan I ringe til os eller gå ind på vores hjemmeside og få mere information. Telefonnummeret er 22 72 30 58. Og hjemmesiden hedder flex.gladfagskole.dk.